Når danskerne har sat deres kryds, og valglokalerne lukker kl. 20, går stemmeoptællingen i gang. Nu skal de 179 pladser i Folketinget fordeles. Der er altid stor spænding om resultatet. Hvem må takke af? Hvem kan beholde deres plads? Og hvilke nye ansigter skal vi lære at kende? Stemmerne bliver fordelt efter en ret indviklet metode. Til gengæld er den matematisk retfærdig. Metoden sikrer nemlig, at partierne får pladser i Folketinget i forhold til, hvor mange stemmer de har fået i hele landet. Får et parti for eksempel 10% af stemmerne på landsplan, så skal det også have 10% af pladserne i Folketinget. Samtidig sikrer metoden, at hele landet er repræsenteret i Folketinget. Også de tyndt befolkede egne i Danmark, som for eksempel Bornholm. For at få regnestykket til at gå op, har man 2 typer af mandater, nemlig kredsmandater og tillægsmandater. Først finder man ud af, hvem der har vundet kredsmandaterne. Kredsmandaterne er dem, der sikrer, at alle egne af landet bliver repræsenteret i Folketinget, og ikke kun de store byer, hvor der jo bor flest vælgere. Ud af de 179 pladser, der er i Folketinget, er 135 kredsmandater. Hvor mange kredsmandater et parti får, kommer an på, hvor mange stemmer partiet har fået i hver af de 10 store kredse. Når vinderne af de 135 kredsmandater er fundet, er turen kommet til at fordele de såkaldte tillægsmandater. De udgør 40 af Folketingets 179 pladser. Tillægsmandaterne sikrer, at et parti nu også får en lige så stor andel af pladserne i Folketinget, som partiet sammenlagt har fået af stemmerne i hele landet. Tillægsmandaterne betyder desuden, at en kandidat, der måske ikke har klaret sig så godt i sin lokale valgkreds, alligevel kan komme i Folketinget på grund af partiets succes på landsplan. De sidste 4 pladser af de 179 går til de kandidater, der vælges i Grønland og på Færøerne. Nogle kandidater omtales allerede på valgaftenen som valgets helt store stemmeslugere. De er sikre på en plads i Folketinget og kan hurtigt ånde lettet op. Andre kandidater må holde vejret i spænding, mens de venter på fintællingen af stemmerne. Den kan nemlig rykke ved, hvem der kommer ind på de yderste mandater. Men når først de 179 medlemmer indtager deres pladser i det nye Folketing, er det lige meget, om de er kommet ind på et kredsmandat eller et tillægsmandat. For frem til næste valg har alle folketingspolitikere samme vilkår og muligheder for at få ført deres politik ud i livet.